Hej alle sammen, Axel her, også kendt som Den Danskeren, og velkommen tilbage i Europa Universalis 4. Vi starter, hvor vi slap sidst, hvor at vi havde taget det område hernede, Danish Malaya, som faktisk også er den provins, der jo er Singapore i dag. Vi kunne godt tænke os at tage noget mere af deres område lige nu, men når vi kigger lidt på noget coalition, så er området hernede lidt sur. Så måske er det på tide. Og det er super, lad os prøve at vende lige tilbage til coalition her. Det er de faktisk også herovre i Afrika, så det, der skal vi måske også lige tage en lille slapper. Men hvis vi nu kigger på vores prize her. Nu er vi selvfølgelig lige en imperialistisk krig her, den havde jeg lige glemt alt om, mod Portugal faktisk. Så den skal vi nok lige have afsluttet, men når vi har afsluttet den, så hvis vi kigger her på dem og siger political, hvordan fanden er det, man gør det her? Sådan der. Så de er i, vi kunne faktisk, nej, show me who you are in. Nu skal vi lige se. Dynasty Diplomatic. Sådan der. Der kan vi se, hvem de. Så hvis vi angreb dem her, så vil vi kun komme på dem der. Så det er måske en plan. Her der det bliver lidt for meget. Vi vil gerne i gang sætte operation Butter Chicken jo. Men det kommer nok til at være lidt ud i fremtiden. Så har vi det problem, at vi lige nu har vores overextension er høj, fordi vi har taget så mange områder i sidste episode. Men det burde ikke blive noget problem, for det burde ret hurtigt begynde at gå ned, når vi får kåret alle de her provinser. Så har vi også det af vores institution her. Herinde, der er vi jo på den sidste, så vi har faktisk at vores embracement, den er færdig. Så derfor så kan vi gå amok med vores penge og ligesom bruge dem på alt muligt dejligt. For eksempel at udvikle vores hær, gøre vores hær større, hvilket vi jo burde gøre. Så det gør vi straks. Og lad os se, vi kan bygge nærmest en hær mere her. Så der tror jeg, vi starter med at bygge en enkelt square infantry der, og så kan vi bygge videre for ham om lidt. Men vi skal jo i virkeligheden have vores tropper tilbage hernede fra Eighth Fleet. Hvad er det for en? Fleets der. Der er det den der. Den vil vi gerne bruge til at få over. Sådan der. Og den anden er i gang med at flytte der. Men vi er jo i gang med at bygge en flåde mere. Og så er vi altså kommet i krig med Portugal. Så jeg synes vi skal vi skal prøve at få styr på den krig der. Hvis vi nu går ind under Diplomatic der. Og så kigger på os selv der. Så vi er i krig med Portugal hernede. Men vi har franske områder. Vi har Portugis Louisiana, som vi måske kan få taget lidt af. Og så har vi en masse områder hernede, som vi måske kan få taget lidt af. Indtil videre så prøver vi lige at tage den stille og roligt. Og få udvidet vores vores hære. Og så må vi lige se lidt på det her. Vi har en diplomat tilbage. Alle vores kolonister bliver brugt. Vi har fået en ny merchant, som vi lige kan sætte ind et eller andet sted. Vi er jo i gang med at transfer trade power hernede. Her transferer vi. Her transferer vi. Her kunne vi måske transfer fra. Det er måske lidt fjollet i virkeligheden. Måske mere herover. Så er han på vej. Lige nu får vi bare lige vores tropper herover. Så skal vi lige se, hvor er vores units henne. Vi har en masse tropper herover.
Så lad os få vores vores både derovre af. Men det er faktisk på en måde fjollet ikke at lige tage alle tropperne med. Så dig derovre. Og dig derovre. Så får vi selvfølgelig et rebellion. Så måske skal du ikke derovre alligevel. Bare se op. Og lad os få en leader til den her her. Indtil videre ser det ud til, at vi klarer det meget godt. Axel the man. Et her. Og så lad os få gjort det med de oprør her, som det første. Og når han er der, så siger vi boop og angreb. De burde blive slået ihjel meget hurtigt. Og det slag der vandt vi i hvert fald. No problems. Skal vi selvfølgelig passe på, at der ikke kommer en landgang. I skal komme herover. Der kommer så 40.000 der mod franskmændene. Men vi var jo i gang med allerede at opbygge den her. Og den her kunne vi også opbygge. 15, og hvor meget mere kunne vi få? I hvert fald lidt mere. En mere. Okay. Så indtil videre, så ser det jo sådan set meget fint ud. Vi skal egentlig bare lige holde den kørende nu her. Få alt det her til at gå, som det skal. Og så de her heroppe, dem kan vi, når de bliver færdigbygget, lige hjælpe. Jeg ved umiddelbart, hvor mange military leaders. I teknologi her. Dem kunne vi hjælpe. Amoril. Han er ellers ret god. Be gone with you. Sådan. Så kan de her tropper, de kan. Ja, de kan komme ned og hjælpe og lige beskytte her. De kan virkelig komme, fordi vi skal bruge alt, hvad vi kan. Mod dem her 27, hvad vi i vores military. 28, okay. Åh nej, mistede vi et skib? Dammit. De tager vores områder. Hvem var vi i krig med her? Political. Alt det derovre. Vi kunne godt lave en storstilet invasion egentlig for at hjælpe. Okay, vi har lidt problemer. Vi sender vores skib over og hjælper her. Apropos skibe. Hvordan ser det ud herover? Det ser meget fint ud. Trade Office International Tax. Sådan der. Prøv at offer en deal her.
Hvem var jeg det? Occupied by New Sweden, så det var New Sweden, der fik det fedt. Indtil videre, så er vi jo bare vores flåde af her. Hvem var vi i krig med her? Det er sådan lidt indviklet. Vi har heldigvis en ret godt styr på det, ser det ud til. Jeg har dog mistet lidt. Nå. Negativ. Vi skal have noget war score til at lave domains. Så må vi jo hellere komme over med nogle tropper. Sådan der. Vi er åbenbart også i krig med Spanien nu, eller hvad? Nej. Castilla vi krig med, ikke Spanien. Der er åbenbart Castilla og Spanien. Det værste vi kunne bruge lige nu, det var at russerne lavede krig mod os eller sådan noget. Kan man ikke opgradere dem her? Select mission, on enemy fleets in Baltic Sea. Så. Men var vi ikke i gang med, jo her var vi i gang med at bygge en flåde. Som ser ud til at blive en del større, fedt. Sådan der, vi mister en del penge, hvad mister vi på? Army maintenance. Nå, nu får vi plus igen. Vores overextension gør det nok ikke nemmere her. Så det må gerne snart gå væk. Men det gør det også, kan jeg se. Det var de. Too many! Godt tænke os at tage lidt af deres områder heroppe. Vi skal mindst have 10 rorskore. Det prøver vi at lave. Vores casualties er dyre for os der. Vi får mange penge. Så lad os se, mens vi lige er i gang med at smadre dem der buildings. Lad os sørge for at få bygget nogle katedraler, der giver os flere penge. Lad os få bygget noget furnishes, der giver os flere penge. Sådan der. Hvad er det, blast furnace gør? Book produce modifier højere, ikke? Og en manufacturer. Det kan vi bygge mange steder, som giver gode penge. Krigen ser ud til nærmest at være vundet nu. Så
så lad os få vores tropper tilbage. Vi nåede desværre ikke at få taget noget der, det var lidt ærgerligt. Men det går nok. France, de skylder os nogle favors. Vores her kan blive lidt større. Det er sådan set meget lækkert. Var det 3 større, den kunne blive? Nej. Kun 1 større. Ja. Og vi bygger vores flåde større. Så lige nu, der skal vi bare score os en masse influenza. Der er influenza hvor? Dratsik? Dansik? Okay. Vi kronetegner det. Loyalty, det kan muligt være dårligt. Det er kun indflydelse, der er farligt. Lad os sende dem her ned også. Jeg tror, vi gør klar til operation Butter Chicken. Skulle det være sunket lidt her? Ja. Det kan være, hvad hedder det, vi skal kigge efter... Hvad vores ene... Hvad gør vores diplomater? En own subject allies our rage country går vi på her. Måske med 2 i virkeligheden. Sådan der. Det her jeg lægger mærke til, hvis man går ind under diplomati, tror jeg det er. Nej. Hvor fanden har vi det? Det her måske. Dynasties. Så har vores dynasti, von Habsburg, det har spredt sig ud, fordi vi har været i så mange royal marriage med de forskellige lande her. Det er jo bare med dagligt. Østrig og Frankrig er det også i vores familie. Men nu skal vi have de sidste tropper frem her med den flåde, vi havde bygget jo. Hvilket jo? Nej, det var ikke engang den flåde. Så det er en flåde, der sejler hele vejen rundt om jorden for at gøre det, men fair nok. Så kigger vi lige lidt her. Vi får en trop mere. Så gør vi klar til operation Butter Chicken. Lad os se, så det var der. Så klikker vi lige på den. Hvis jeg angriber her, så kommer vi ikke mod dem deroppe, så kommer vi bare mod dem der. Så det er det smart at gøre, at gå på Ceylon dernede, og så få taget en god klump af så meget vi nu kan. Hvor stor er deres military? Den er fin. Hvad er vores military? Det er jo stadig kun 28, ikke? Ja. Men vi er en del foran. Så det burde ikke. Det kan ikke være slemt. Prøv at flytte vores tropper så tæt som muligt på så flytter den flåde sendt afsted her. Det er fint nok. Nu må sende de både, den skal bruge ned bagefter. Måske skulle vi allerede starte opbygningen af en ny Grand Fleet. Nej, vi har mistet stability. Og vi har jo glemt, at vi jo rent faktisk har papacy. Men vi har ikke nok til at få stability. Det kunne betyde måske for eksempel, at vi lige skulle kigge på vores der. Outreach countries. Og så skal vi sige, boop. Hvor godt, I kan ikke lide os særlig godt. Og så siger vi, populations. Lige om lidt. Hvorfor har jeg ikke nogen diplomater at sende? Den ene, når han er på vej hjem et eller andet sted fra. Så om 60 dage, så kan vi sende ham derned. Måske kan vi endda få franskmændene med i den krig der. Hvornår kommer han hjem? 17 dage. Så skal vi kigge på vores subjects. De er stadig fine. Det kan godt være, at vi skal decrease taffes. Det er hvor mange procent.
Sådan der. Så bliver de mindre sure måske. Nej. Gør vi sådan der. Vi siger, at deres local ruler er mega nice. Og stability vil vi kunne betale et stability op. Hvor fanden er det, man gør det henne? Nu har jeg glemt det. Der. Boost. Det vil vi kunne gøre. Og det har vi faktisk brug til. Det gør vi. Sådan der. For stability, det er rigtig godt at have. Det gør bare vildt godt for meget, vildt meget godt for vores land. Kan vores sailors... Okay, vi har simpelthen lavet for mange skibe. Så vi skal i virkeligheden putte nogle penge i noget sailors. Det lyder helt sindssygt. Buildings, navy. Sailor, local sailor måske. Sådan der, smed vi din gode penge, chat penge i det. Så vi får flere sailors. Vi burde også bygge et fort her faktisk, så kan vi holde dem stange her, hvis de kommer derfra. Må vi kigge på. Nu tror jeg snart, vi vil være klar til operation Butter Chicken. Butter Chicken. Okay, der er for mange tropper her. Derop. Wow, den er blevet Pante Gigantos, den flåde der. Den der, den havde vi gerne der. Den kunne vi godt blive splittet i to, hva? Over her vil sige... Det gør vi. Vi skal ikke have no heresy here. Oh, vi har mistet vores advisor. Vi har ikke råd til de gode... Inflation reduction, national unrest, den er god. Sådan der. Råd til det. Åh, det er meget manpower. Jeg vil ikke lose vores army professor Nielsen. Jeg tror lige vi splitter jer op i to her. Okay, så hvor mange flåder? Vi har en flåde der. 30 har den. Og hvor mange har den der? 30 også. Okay. Hvis jeg nu bare var sådan fuldstændig mental og sagde... Regency Castle. Cancel. What? Nå, det er fordi vores ære er for lav, så vi kan faktisk... Vi har en for ung... Christian von Hatzburg. Han er for ung til at, hvad hedder det... at kunne starte krig, så når han kommer på plads, så kan vi starte krigen. Dammit, nå. Så må vi jo bare bruge tid og penge på at vente til Operation Butter Chicken kan komme i gang. Det kan vi jo bruge på at udvide økonomi og militært hele tiden. Og for eksempel snakke med paven og sige, du kan godt lide os. Så nu begynder vi at improve relations, fordi jo mere man improve relation med paven, jo mere, papal influence får man. Så det er meget fint. Åh, vi kan købe en ability. Jeg vil da gøre sådan, så vi der ikke er nogen calling distance. Så lige nu, der venter vi egentlig på, at vores konge... Jeg havde slet ikke lagt mærke til, at vores gamle konge døde. Hov, men vores advisor døde også der. Så skal vi have en ny... Land Force Limit, Modify, Morale of Armies. Morale of Armies, det bliver god. Den tager vi. Sådan der. Elsker morale.
Lige nu har vi en, der er idle der. Så lige nu der venter vi på, at tiden går. Så vi sætter den egentlig lige en op her. Fordi vi skal egentlig bare have ham her til at blive gammel nok til, at vi kan... til at vi kan føre krig. Vi kan jo sende dem her ned. Nå, den ene halvdel skal det ene sted, og den anden halvdel skal det andet sted. Så skal vi bare have tiden til at gå her. Vi er ikke gamle nok til krig. Vi kan få, hvad hedder det? Accepted cultures. Ej, irsk og Welsh. Det er måske ikke. Stability, prestige. Stability, vi elsker stability. Lad os gøre irsk til en hovedkultur, og det samme med welsk. Welsk. Sådan der, fordi at så giver de, hvad hedder det... Det giver en masse godt. Det gør, at de ikke er så sure i de områder, fordi vi, sådan, vi accepterer dem ligesom som en del af vores, vores land og sådan noget. Det er bare skide godt. Ottomanerne er hernede. Det er lidt uhyggeligt. Ottomanerne er sådan en lille smule uhyggelige. De der 6 skive, jeg havde sendt op. Split dem op. Og send dem der. Og hvad hedder det? De der 2 der, de kan lige... Oh fuck. Vi har for mange mana power. Det er ikke godt. Man skal ikke bare sådan... waste mana power. Okay, så vi kan opgradere et eller andet. Jeg tænker, at vi bare opgraderer... Sjælland. Måske også... Fyn. Åh, det var diplomatic power, lol. Gør den til den most crazy hovedstad i verden. Hvor er det, man kan se development henne her? Der. Okay, det er et af de mest developed steder sammen med Skandinavien. Okay, hvad hedder det hernede? Der har vi også nogle områder i Bohemia. Paris er ikke nær så stor som... Det er meget fint. Og det her område, det er for det, som vi gerne vil gå på. Det er jo meget fint. Yes. Det ser sgu meget godt ud. Men 12 år. Så lige nu der venter vi bare. Kan vi lave nogle... Nej. Royal marriage. Nej. Det er ikke godt, vi mister masser af manpower. Vi har masser af penge dog. Hvad skal vi investere i? Hvad hedder det? Måske er det jo ikke en helt dårlig idé at investere i et ordentligt vanvittigt fortress et eller andet sted. Har vi det i hovedstaden? Vi har det i hovedstaden, men... Hvorfor kan vi ikke bygge det der? Nå, det er allerede et fortress. Vi gør det i hovedstaden der. Og så synes jeg, at vi skal gøre det her. Missionist control. Nå, vi har måske ikke råd til den. Kan vi ikke? Det forstår jeg ikke. Og herovre, der kan vi godt bygge. Og vi skal... Måske skal vi opgradere de der 2 fortress. Nå, de er allerede fortress. Hvad med herop? Det er Starfort. Lad os opgradere dem. Sådan der. Til at holde fjenden væk.
Det eneste sted, vi ikke har opgraderet det herover, men nu opgraderer vi også noget... Street. Noget training fields måske. Sådan der. Og så venter vi lige, at vi skal have nogle penge. We need some money. Og vi er nummer 1 great power, men vi er tæt for fulde automanerne, så vi skal til at blive voksne, så vi rent faktisk kan... Vi har også ved at have for meget administrativ power, så lad os smide noget administrativ power i shelleren. Okay, det er calling. Hey, vi kan gøre det i... Jo, vi gør det i calling. Hey, Fyn måske. Og i Skarn. Det er jo også en god måde at få masser af manpower. Okay, hvorfor, hvad sker der lige nu? Lag. Er der et eller andet vanvittigt krig i gang heroppe? Ja, det virker sådan. Der er nogle ordentlige krige i gang. Jeg tænker, når han er 16, så kan vi måske... fik vi lige noget mere production og sådan noget. Det er meget nice. Men når vi når højere op her, så... eller når han bliver 16, så vil vi kunne starte Operation Butter Chicken. Det er lidt fjollet, vi er ikke gamle nok til at gå i krig. Nogle universiteter måske. Hvad kan vi ellers? Production. Middlesex, sådan der. Åh, oh, vi er næste sted, vi kan bygge en... sådan en der, et furniture. Vi kan gøre nice. Frequency Council. Hey, snart. Come on. We want to fight the enemy. Claim some province you don't own. Jeg kommer ikke til at kunne nakke af de krimi nogen. Nej. Og de har virkelig mange allierede. Jeg vil virkelig gerne indgribe Commonwealth, men den er ikke helt god. Den er ikke helt god. Sted med jer. Sådan der. Floderne bliver merged. Og vi er ved at få lidt manpower, eller sailor power tilbage her. Det går godt med, hvad hedder det? Vi skal faktisk i virkeligheden, lad os lige se, hvordan det står til med vores teknologier. Vi er stadig ret langt foran, så lad os trade efficiency går ned. Lad os kigge lidt på noget development der. Vi kan bare... opgradere en masse her. Vi skal også passe på, at vi ikke bruger for meget, men det her, det er jo også en måde at få vores development op på overall. Det er bare at blive ved med at smide point i det, når vi har for meget. Og vi tjener styrtende med cash. Det er dejligt. Vi kan bare ikke angribe nogen, fordi at vores konge ikke er for ung. Operation Butter Chicken is initiated.
så det, hvad var det, vi sagde? Vi sagde Ceylon. Skulle angribes. Declare war. Vi har ikke nogen Adyasser og Goyant deroppe. Imperialism. Siger vi. Dig. Prøv at vente, her mangler vi nogle generaler. Det skal vi lige se. Generaler, military. Vi mangler vildt mange generaler. Recruited general. Og hvor mange generaler må vi have i alt? 4, så det er det. Sådan der. Så nu er vi i en ret stor krig. Det ser meget godt ud, det her. De gik mod vores kæmpe danske flåde her. Det er måske ikke så godt for dem. Okay, pause. Det går meget hurtigere, end vi havde regnet med det her. Så det vi gør nu, det er, at vi rykker over. Spreder os ud. Og ud over det, så kommer blup. Der. Blup. Der. Og blup. Der. Hvad sker der her? Will changes. Okay. Åh, der er et skib der. Åh, det er ikke godt det her. Nu kan vi komme over igen. Sådan der. Okay, Operation Butter Chicken ser ud til at gå meget godt indtil videre. Okay, nu kommer de. Var de her på vej over?
skal vi have lagt dem, hvad hedder det, under under siege her. Hov, der er en stor flåde her. Vi sejler i land og håber, at de har nogle folk med sig. Seks sådan noget. Okay. De skal lige repareres. Men så rykker vi fremad her. Vi skal holde øje med, at vores flåde ikke bliver for stor. Vi tager jo deres skibe. Så skal vi holde øje med, vi har ret mange penge. Så vi skal måske... Jeg kan godt lide, at vores flåde er stor. Så lige nu venter vi egentlig bare her på, at de byer her, eller at forts bliver overtaget. Men så ligger vi og blokerer dem her. Vi har vandt en siege. Nice. Spørgsmålet er, hvor meget vi skal tank, fordi... Der har ikke rigtig været nogen major battle endnu, men vi kan allerede tage sindssygt meget. Vi tager helt deres. Vi skal bare se, hvor meget... Vores ore extension, det kan man se der. Man skal bare ikke over 100, så vidt jeg husker. Total might of the Danish army her. Okay, lige nu der er vi kan faktisk nok ikke få en bedre end den vi har lige nu her. Vi skal også holde øje med coalitions, det ser fint ud. Vi bliver bare ved med at overtage deres land her. Jeg vil ikke begynde at gå til Danmark. Det skulle lige passe.
Jeg kan ikke se den eneste af deres herrer, lige pludselig så viser hele deres herre så nede. Vi har en masse gode herrer her, der støtter hinanden. Hvordan ser de store herrer her? 6 og 10. Kan vi ikke rigtig opgøre det her? Hov, de er bag os. Fik vi endelig et slag med. Godt. Alle sammen ind i krigen. Kom så. Hvorfor går I ikke derind? Okay. Nej, nej, det er ikke godt det her. Vi må... jeg forstår ikke, hvorfor de ikke... Okay, vi skal lige først finde ud af, hvad fuck der skete. Er det fordi, der er et fort? Det er fordi, der er et fort. De står fanget et dumt fort. Okay, så det vi gør lige nu, det er, at vi gider ikke, og vi mistede vildt mange tropper der. Alle vores herrer, faktisk. Nu har vi ikke så mange herrer tilbage. 2, 3, 4, 5... Vi har mistet virkelig mange tropper der. Nå. Så det vi gør, det er, at vi lige hurtigt piser ud af den. Vi tager så meget, vi kan. Bliver sådan der. Det var ikke så... Operation Butter Chicken var ikke så glorious, som vi havde regnet med. Desværre. Og nu skal vi bare bygge en masse tropper op her. Vi har noget, vi kan... Converte, og vi har en masse, der skal kores her. Dumt. Vi skal lige kore den, før at vi går i gang med at... Vi mister bare den klæne der. Ej, det var dumt, fordi vores her kunne sandsynligvis have vundet, vi blev fucket op i det der dumme fort. Okay. Men det vi kan gøre, det er, at vi kan opgradere vores... Det var den samme. Og det der, det var den. Okay, så hvor meget mangler vi nu? Vi mistede sådan noget 200 regimenter. For dumt. Så det vi gør, det er... Når vi kan ikke bygge ukårede provinser. 1, 2, 3... Vi bygger en i hver der, så fylder vi dem bare op. Jeg tror, vi mistede 3 eller 4 herrer. Lad os bare starte. Lad os bygge 4 herrer op igen her.
Det var ikke godt. Nå. Så, Operation Butter Chicken, først forpurret af en for ung, vi kunne sikkert have taget den der, var dumt. En for ung, ung konge, og nu, forpurret af, ja, min egen idioti. Så gik det der okay. Vi har da fået en pression sådan. Og en ting vi lige skal gøre inden vi stopper her, det er at vi skal huske at assigne det til vores trade company, så vi får mere trade power, og at institutions ikke spreder sig derfra. Nu har vi Indian Trade Company, hedder det sikkert. East Indian Trade Company, East African. Og East Indian Trade Company, der er ret ikke så godt lige nu, men det skal nok lykkes. Vi skal nok tage mere, men vi skal jo så lige have bygget de herrer op her. Men det må vi gøre i næste episode. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I er ned i episoden. Det var da virkelig fail, det der. Vi kunne sagtens have angrebet mere, og så kunne vi have fået lidt mere land, men det går nok. Hvad hedder det? Det gør vi bare på det andet tidspunkt. Jeg tænker, vores næste område er måske Jakka eller Kilwa. Det her område i Kilwa måske vil være fedt. Men det kigger vi på, når, hvad hedder det, når vi når dertil. Hvad hedder det? Men ja. Nu har vi nogle truces her, og vi har noget truce hernede. Det skal lige stoppe, før vi kan gøre noget. Så vi bliver bare ved med at opgradere vores økonomi. Putte, hvad hedder det, monarch power i development og sådan noget op i... op i vores core områder, og så håber vi på det bedste, fordi der, det nu, der slutter i 18 tror jeg, eller sådan noget, 1815, lige efter Napoleonskrigene, så vi har ikke mange år igen. Det er spændende at se, hvad der sker, når vi er færdige. Danskeren, sign off.